kære elever. Nu skal I se. Det herude, det er Skagen. Skagen er meget kendt. Og længere ude, det er Grenen. Og Grenen er også meget kendt. Hvad siger I? Er det ikke Skagen, det her? Hvad er det så? Er der nogen, der har taget kort med? Måske. Ja, tak. Hvad siger I? Er det heller ikke Amsterdam? Nå.